Jeg var egentlig bare interesseret i at se det med mine egne øjne. Og se om der var hold i alle de myter, man sådan havde hørt og læst i medierne. Det var et fattigt land, som jeg havde forestillet mig. Og jeg havde læst meget, der ikke var nogen penge til benzin, og der var ikke var nogen aktivitet i det hele taget, fordi der ikke var nogen, der havde noget arbejde, og at der i det hele taget var en høj grad af kontrol med befolkningen. Og alle de ting, de holdt i 100% stik. Modtagelsen, den var lidt speciel. Den eneste måde, man kom til Nordkorea på, det er ved at flyve dertil fra Beijing. Og så landede vi i lufthavnen i hovedstaden Pyongyang, som de eneste den dag. Så skulle vi aflevere vores mobiltelefoner, fordi man ikke må have mobiltelefoner i Nordkorea. Jamen, så rodede de vores ting lidt igennem, og jeg havde blandt andet en iPod, som de ikke rigtig kunne finde ud af, om den var farlig eller kunne noget helt specielt. Så den skulle lige demonstrere, at den bare skulle spille musik. Altså, der var hele tiden en nordkoreansk, der var faktisk 4 nordkoreanske guider med os hele tiden, som holdt øje med, hvad vi lavede, og fulgte med os hele tiden, og også fortalte os en hel masse om Nordkorea og svarede på alle vores spørgsmål, men hele tiden sådan lidt, eller meget med deres vinkel på tingene. Altså, det hele var helt fantastisk ifølge dem, og der var overhovedet ingen problemer i Nordkorea og så videre. Men vi kunne sagtens se med vores egne øjne, at der overhovedet ikke var nogen biler, der kørte. Ja, det var der. Okay. Det var der hele tiden. Der var overhovedet ikke noget tidspunkt, hvor vi kunne få lov til bare at gå rundt for os selv, hvis det var det, vi ville. Mm. Altså, vi blev hele tiden kørt fra sted til sted i bussen sammen med guiden, og når vi var på hotellet om aftenen, så måtte man godt gå en tur rundt om hotelbygningen, men man måtte ikke forlade hotellets område. Og det tog vi rimelig seriøst, fordi vi havde læst, der var en sydkoreansk turist, som var blevet skudt måneden før. Det er i hvert fald tydeligt, at de er under meget, meget hård kontrol. Og det er jo også det, man kan læse, hvis man læser i avisen og så videre, at folk tør ikke rigtig, det virker ikke til, at folk de tør at sige noget til udlændinge. Når man går rundt, så kommer folk straks hen til en og vil glor på en og vil spørge en om alle mulige ting. I Nordkorea der er der ikke en eneste, der tør gå hen til en udlænding, fordi jeg tror, de er rigtig, rigtig bange for at blive sat i bås med os.